er vi i gang på musicalen. Klokken er fra Notre Dame. Og vi er snart ved generalprøven. Så i dag der skal vi ud og øve. Sådan lidt ikke havde, når der er folk over det hele. Nå, okay. vi skal øve i dag, og det er lørdag. Så det vil sige, at det er på tirsdag, at vi viser det. Så yes. Nå. Nu kommer bussen. Vi ses. Hvordan er det at have skæg? Meget krassende i det. Lidt varmt. Meget sjovt at prøve. Okay. Har du et crush på nogen? Jeg tror ikke, hun sådan har et crush på nogen. Hun bærer lidt på en af forløbsvagter, Angus, som hun kyssede lidt mere sådan noget, til en fest. Nu har han meget, meget fuld. Jeg tror ikke, sådan, hun har et crush på nogen. Jeg tror ikke, hun gør sig sådan noget. Okay. Har Flore en BFF? Nej, hun er lidt en enspænder. Jeg tror ikke, som sådan hun har. Hun cigøjner er lidt en familie, men hun er lidt en enspænder. Hvordan vil du selv beskrive Flore? Hun er lidt en hård negl, tror jeg. Hun tror, at hendes status er rigtig høj i hvert fald. Og er som sagt lidt en enspænder. Lidt fuld i det. Hun har været igennem nogle ting i sin barndom, som har været en dråbe. Yeah. Hvordan er det at være mor til klokken fra Notre Dame? Jeg synes, det er fint nok. Det er ret fedt, fordi så får man lov til at se, hvordan det var, at han, hvad der skete, dengang han var lille. Mm-hmm. Hvordan er dit forhold til Frollo? Jeg er jo bange for ham. Rigtig, rigtig bange for ham. Jeg ved jo også godt, hvem det er, men jeg forventer ikke at se ham, da jeg kommer løbende. Og til Quasimodo? Det er mit barn, så jeg elsker ham rigtig meget og sådan noget. Og hvad er dine andre roller? Jeg er borger, og så kommer jeg tilbage som engel. Og så er jeg jo Quasimodos mor, og så er jeg også smuk. Okay. Du arbejder for Frollo. Er det det, som du i virkeligheden gerne vil? Nej. Jeg tror egentlig, jeg helst gerne bare vil have lov til at tjene penge og stadig have det sjovt. For jeg arbejder aldrig rigtig sådan. Men bare så længe jeg kan købe øl og kysse folk ud på sejlen, så klarer jeg mig. Ja, okay. Hvem er din yndlingskollega? Yndlingskollega, det er nok Brutus. Ah, det er mig! Altså, mega sjov at lave grin med ham. Det gør jeg forresten også i scene 4. Glæder jeg jo. Mega meget. Angus ud. Fuh. Okay. Ja. Du skal ikke sidde derovre og tage hans fokus. Ja. Fokus er en mil. Du filmer sig selv. Ja. Okay. Lige halløj, så er det morgen igen, og det er mandag, og vi skal lave generalprøve
på klokkeren i dag. Woohoo! Så i dag, der tror jeg måske, at vi tager det sidste interview med en af vores hovedroller. Så kan I lige få at se noget af en scene, som jeg, mig og Oliver er med i. Så det bliver fedt. Vi ses lige om lidt på Horsens Nye Teater. Og så jeg venter lige på Oliver lige nu. Og imens jeg gør det, så ser vi X-Files. Skud til X-Files, det er verdens bedste serie. Ja, I kan prøve at gå på TV3 Play. Eller på Viaplay, hvis I har det, og så kan I se den derinde. Backstage. Lette. Lette. We crawler her. We crawler. På Madame Flora. Crawler. Ej, det er nemmere at filme sådan der. Spejl. Det ser også mega på. Ja. Prøv at se det, de der profilys der. Som man ser på filmen. Wow. First start. Ja. Klokken, så nu skal vi ned og lave andet art.